Koh Chang er Thailands næststørste ø og placeret på den østlige side tæt ved grænsen til Kambodja. Her hviler der en meget rolig og afslappet stemning. Øen byder på et væld af smukke bountystrande, som skyder ind over vandet fra landsiden og giver de flotteste rammer for en eksotisk badedestination. Udover at have smukke strande og hyggelige atmosfære, så er Koh Chang også en nationalpark, hvor det meste af øen er dækket med høje, flotte, regnskovsbeklædte bjerge. Her er der rig mulighed for at gå på opdagelse på øen. Man kan tage med på en af de spændende snorkelture til de omkringliggende øer, eller man kan også få en speciel oplevelse hos Ban Quang Chang elefantlejren. Her kommer man helt tæt på de store dyr, hvor man efter et dejligt ridt igennem junglen på elefanten, også kan komme med til at bade med den. Flere af Bravo Tours hoteller er placeret på den smukke White Sand Beach, som er den flotteste og længste hvide sandstrand på hele øen. Det er også her, der er mest liv, og der findes desuden også et godt udvalg af lokale restauranter, små hyggelige barer og et udvalg af mindre butikker. Prisniveauet er rigtig lavt på Koh Chang. Specielt seafood-restauranterne er populære. De er placeret direkte på stranden og serverer veltilberedte friske fisk og skaldyr. Tager man rundt på øen, findes der også et hav af muligheder for at få nogle store oplevelser i form af tropiske vandfald, mangroveskove, vandreture i junglen og meget mere. Koh Chang indbyder til den perfekte badeferie, og med Bravo Tours hoteller beliggende på stranden, synes hverdagen meget fjern og uvirkelig.